Ja, her er jeg så oppe på taget af det sted, hvor jeg bor i Bamako. Så mine naboer, som I kan se, så er der jo kommet fine solsystemer op til gadebelysning. Så er der i det mindste en lille smule lys om aftenen, og strømmen den bliver cuttet helt her i Mali. Deroppe på bjergsiden der, det er det man kalder White House, hvor præsidenten hører til. Maison Blanche her i Mali. Så ligger vores kontor lige herovre bagved. Det må være lige derovre bag den der hvide bygning der, sådan cirka, lidt længere væk, måske. Ja, det er faktisk foran det der hotel der.